sammen, velkommen til den video. Ja. Jeg er så Simons kusine, ja. Og i dag, der skal vi lave en slags channel, kan man sige. Det handler om, at vi skal se sjove videoer, og vi må ikke grine. Og man har 3 liv på en måde. Ja. Og så taberen skal vi lige finde en udfordring til, mens i videoen. Så det kommer vi lige til at se på. Den bliver nok ikke særlig lang. 2-3 minutter eller sådan noget. Det er fordi Mark, vi er næsten lige stået op, og vi er... Vi keder os. Men nu begynder vi så. Nu. Jeg mistede et. Det er simpelthen sjovt. Okay, vi tog lige tilbage igen, begge to. You're okay. Okay, Simon, et liv tilbage. Også et liv tilbage. Okay. Et. Shit, den er Prøv lige se hendes øjne. Prøv lige. Ej, okay, den er faktisk lidt gyselig. Ja. Ej. Hvis I har sådan noget gyselig, så skriv lige ja ned i kommentaren. Yum, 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 yum. Bare nu stopper videoen. Og ja, nu går vi så i gang med en ny. Ja, og Kommer her. Og selvfølgelig, når vi finder en vinder, fordi så stopper vi selvfølgelig videoen. Den er altså stejl og gæld, den der. Og den der hund der. nej. Okay, Nu skal ikke Stine tabe. Og nu må Simon selvfølgelig grine af det, han vil. Indtil du taber. Det er altså mærkeligt. What the fuck? Det er bare roligt, det er ikke den der kat, der siger det, for en kat, de kan ikke sige det. Så. Du behøver ikke sige det. Stine kan ikke engang sin kode. Ikke mig. Yum, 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 yum. Der er sådan en gøl med der. Den er altså forstoppelse eller sådan. Ja. Sej måde at kommunikere på. Ja. Bare på den der lyd der.
Men du tabte. Ja. Nej, Du du sy- tabt. Ja, nej. Vi siger lige, den her færdig, og så har jeg lige noget, jeg skal sige. I see your Simon han friend. tabte. Hey? Where's she gone? Vi skal ikke snyde for at se In the videoen. other shed. Der er altså en lang Kidman der. Selvfølgelig har mig ikke med det. Den er simpelthen så griner, den der hund der. Давай вперед. Вот он. Давай вперед. Можно выпрыгнуть подуть, это вперед. Давай вперед. Давай. Åh, det er irriterende førende, det der. Du sidder bare og fiser. Tror jeg da. Jeg har ikke gjort noget. Men du. Bare lige gerne den der frø. Ellers så kat. Og efter den her, så er vi færdige. Den er for lang. It's time to go in the kennel. Kennel time. Kennel time. Come on. Come on. Let's go. Come on. Come on, please. Og det var det. Ja, vi vil gerne sige noget. Jeg vil gerne lige spørge sige noget. Jeg har tænkt over, hvorfor mine videoer de er så korte. Det er fordi, de fleste YouTubere, for eksempel gaming-relateret, man vil jo gerne spille rigtig meget. Det er der mange, der gerne vil. Mm. Så gaming-videoer, de er meget lettere at lave lange. Ja, vi har Men- faktisk tænkt på, at når vi skal hjem til mig, så filmer vi måske noget Minecraft hjemme hos mig. Ja. Ja, og så skriv ned i kommentaren, hvis det skal være i kreativ eller i... Men der er noget Mike-stil, vi har. Vi har sådan en bane. Og den er rimelig god i. Men vi kan godt gøre os en chance, hvis I gerne vil være søde mennesker. Og skrive nogle spørgsmål til mig, Stine. Eller i hvert fald bare enten mig. Ja, og så kan det være, at vi kan opfylde de ønsker, som vi skal svare på. Måske omkring Minecraft, eller om måske vi kan bygge noget. Eller, Ja, eller for eksempel, hvor mange år er vi? ja. Hvor mange er vi i min Hvis familie? I gerne vil vide mere om os, eller Minecraft, eller et eller andet, skriv ned i kommentaren. Men husk at like, subscribe, og ja. Christine, det det kan skulle være- du ikke have vist ikke have sagt. For jeg Nej. tænkte på et andet. Ja. Nu ser vi lige nogle flere funny videos. Ikke nogen, der er så super lange. Indtil det sådan er gået 12 minutter. Og derfor skal I stadig like, subscribe og abonnere det der. Ja. Og ja, kommer der lige nogle flere funny videoer. Og mig og Christine, vi skal lige ud og gøre noget, så I vil have lidt tid til at se funny videos alene. Ja. Vi finder nogen. Bare find de første og de bedste. I kan se den her, og så kommer der ellers en video. Reklamer. Jeg hører det. Og nu kan I se lidt, og så smutter vi lige hurtigt.
Så er vi tilbage. Vi skal lige hente noget cola. Og vi har fundet en udfordring til Taber. Ja, han skal bælge et helt glas cola. Og det får I selvfølgelig lov til at se. Ja. Så vil vi... Ja. Ja. Men jeg vil selvfølgelig ikke stoppe jer. Så vi skal lige alligevel i noget tøj. Det er ikke fordi, vi har lavet noget fræk i sengen. Det er overhovedet ikke. Han er min fætter. Vi sover lige sammen i dag. Fordi i går havde min store på fødselsdag. Så faldt jeg så i søvn. Det var så ikke lige så godt. Jamen, det var meningen, du skulle sove hjemme. Ja, men jeg faldt lige i søvn, og så kom den så ikke længere. Det var lidt mærkeligt, synes jeg, fordi Og der var det var sådan lidt upassende. Og jeg får lov til at høre udfordringen lige om lidt. Så den der. Ja. Skal jeg gøre plads til? Den her rev, den er til grineren. Ja, Så vender vi om. får jeg lov til at se de skønne mennesker. Som I nok kan se, så er jeg stadig med dynen, selvom jeg er kommet i tøj. Og det er hyggeligt. Så nu sidder jeg nok og tænker, og klapper jeres små hænder, og man tænker, hvad skal challengen være? Det var lidt svært at finde på en challenge. Fordi vi ikke har så meget at drikke varer blandet sammen. Så nu skal taberen så bælge et glas cola. Uden at tage pauser. Og han er så taberen. Det var godt, det ikke var mig, fordi jeg drikker ikke sådan rigtig cola. Så det er sådan, ja. Og jeg skal drikke 2 glas. Ja, han skal så bare. Og ja. Altså jeg fik en bule heroppe i går, ikke også? Så jeg er lige i gang med at tjekke det. Nej. Første glas. Tom pause. Ikke? Ja, jeg havde tabt disciplinen. 16, så nu må du slå mig. Efter jeg tabte. Okay, vi laver en aftale. Hvis I synes, jeg skal slå hårdt, så skal I skrive ned i kommentarer, fordi så i næste video, så er det der sådan, at skrive ned i kommentaren, det gør jeg. Det skal være lussing, lammer. Ja. I skriver ned i kommentaren, så får I se i næste video, vi starter. Hej hej. Hej hej.